Hej og velkommen til Larger Than Lifes Martin Light Jockey kursus. Søndag den 17. februar inviterer vi til et nyt og spændende Light Jockey kursus, hvor du som kursusdeltager kan lære nogle nye, fede måder at programmere lys på. Vi skal se nærmere på nogle af de mere avancerede makrofunktioner, der gemmer sig i Light Jockey. Det er dem, hvor du med en 5-6 museklik og i løbet af nogle ganske få minutter kan lave nogle super fede lysdesigns. Jeg har lavet et par eksempler, jeg godt lige vil vise dig her. Der er naturligvis tusindvis af flere spændende muligheder i Light Jockey for at programmere spændende lys med de her makroer. Dem skal vi se nærmere på kurset. Vi skal også se nærmere på, hvordan du laver dine egne fiksturer i Light Jockey, så de fungerer 100%. Velmødt på kurset. Husk at se alle detaljer, tilmelding osv. på vores hjemmeside www.largerthanlife.dk/lj. Vi ses.